Hej Anna, så er far hjemme. Hej Viggo, kommer du der? Sæt dig ned, Anna. Jeg har noget til dig. Nej Viggo, hvad har du nu fundet på? Værsgo, lille mor. Ej Viggo, er det til mig? Nej, hvor er det spændende. Ej. Og så fint, den er pakket ind, Viggo. Ej. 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 En fin figur. Hvorfor skal jeg have sådan en fin en, Viggo? Jeg er jo ikke fødselsdag eller noget. Ej, men det er jo onsdag, Anna. Ja, altså, Viggo. Jeg bliver jo helt rød i hovedet. Ej, men det er mere, så jeg uden at lyve kan sige til gutterne nede på kontoret, at min kone har en flot figur. Ej, altså, Viggo. Du er en værre en, er du. Men den er jo meget fin. Jeg tror, den skal over og stå på kaminehylden. Ej, det var ikke så godt, Viggo. Så må du nok sige til gutterne, at de kone er et godt skår.